Så er vores 828 kommet fra den anden 6 fod plov. Den er meget beskidt og rusten siden, ja, siden sidst vi plovede med den. Så skal den gøres klar, så vi i morgen kan komme ud og plove med tog. Jeg tror, vi skal have skiftet alle skærerne. Der er ikke så meget tilbage, at de er begyndt at slide på møtrikkerne, og så plejer jeg altid at skifte dem ind, men jeg slet ikke kan få dem af igen. Så der skal vi have spidsen af og skæret af og sætte nye på og eventuelt det samme på den anden side. Så vi kommer ud og plove igen. Det er mandag den 27. februar. Og det har været, ja, det har været frostgrader i nat, men det er sådan set fint nok. Vi kører lige noget i noget, ja, meget let jord over ved min farfar. Plover nogle en rigtig fin lang mark. Og det er ikke noget problem at køre. Jeg var ude at prøve i fredags på en anden mark. Det kunne slet ikke lade sig gøre, men det var lidt en anden jordtype. Så nu kører vi her. Og det er bare derude, ja. Ja, så må vi heller lige få tjekket højden her på marken. Og vi skal faktisk ikke alt for dybt i her, for der er mange sten, så det vil vi gerne undgå, men omkring de 20 vil vi gerne ned. Og det skulle være ved 80. Og den er lige knækket, og det passer sådan rimelig. Det passer meget godt. Så kan vi køre videre. Jeg var lidt nervøs for det vandhul her, men ja, det har sgu ikke forvoldt nogen som helst problemer. Det er lige til at køre igennem.
der ligner det, det er tært, men så er det pisse vådt, og du er ved at sætte fast. Og andre steder, der er det vådt. Jeg ser det vådt ud, men ja, du kan bare køre igennem. Det er godt nok. Så er jeg tilbage på marken igen dagen efter. Som man kan se, fik jeg pløjet en del i går i hvert fald. Og ja, nu starter vi igen om morgenen. Det har frosset omkring 3 grader i nat. Men det burde ikke være noget problem.
godmorgen igen. Så er traktoren og ploven gjort klar og smurt og det hele. Så er vi på vej ud for at plove igen. Så skal jeg ud på nogle nye stykker, vi har overtaget i år. Se hvordan det er. Så er vi kommet i gang med at plove i den her majsmark. Vi vil gerne lige kontrollere dybden. Ja, det er 22. Nå, skal jeg lige 1 cm op.